kan starte på universitetet skal øve på 50 minutter. Er I klar? Så afsted med jer. Uden turvenner. Løb for sig. Og Birgitte og Katrine er i mål, og Knytte altså. Med glæde og smil og god energi. Det er nøjagtigt sådan, det skal være. Lige nu står vi og venter på prinsesse Josefine, som gerne skulle komme i mål inden alt for længe. Der er en stor velkomstkomité her på Amalienborg Slotsplads. Alle er velkomne. Og Henrik, og Nicolas, og Mikkel, så alle kommer i mål her. Og Thor, med Jonathan og Malte i hænderne. Så er der se lidt familiekærlighed på målstregen. Heb je het weer gehaald? Minder dan een uur. Bravo, voor mezelf. Voilà. Dan had ik met toiletten hier. Dat is ook een doorgaan. Now that was a good run, 10k under 1 hour I think.
And after the damage I had with my knee and Achilles tendon, I'm quite happy because I was not trained that well. So up to the Dam to Dam run in the Netherlands in September.